EU's historie stammer helt tilbage fra 1950, da de 6 lande, Frankrig, Tyskland, Belgien, Holland, Luxembourg og Italien gik sammen i en union, de kaldte det europæiske kul- og stålfællesskab. Det europæiske stål- og kulfællesskab havde også til opgave at sikre økonomisk balance, da de fik skabt ligevægt mellem produktionerne af råvarer. De skulle også sikre, at der ikke kom nye konflikter i fremtiden. For eksempel en ny verdenskrig. I 1957 skiftede unionen navn ved Romtraktaten til EF, som stod for det europæiske økonomiske fællesskab. Man fik også fri handel, og nogle toldgrænser blev fjernet, så det gavnede fællesskabet. I 1973 blev Danmark medlem, sammen med Irland og Storbritannien. Unionen skiftede endeligt navn i 1993 til EU ved Maastricht-traktaten, hvor også Grækenland, Portugal og Spanien blev medlemmer. Udover navnet fik unionen også en række andre tiltag, f.eks. en fælles udenrigs- og sikkerhedspolitik samt rets- og udlændingepolitik, og også en fælles møntfod, nemlig euroen. Danmark stemte i første omgang nej til tiltagene. Vi ville nemlig gerne have forbehold mod euroen, og vi endte også med at stemme ja til sidst og få vores mening. I dag har EU 28 medlemslande. De har fået hovedkvarter i Bruxelles, som ligger i Belgien. Siden 1993 er også Bulgarien, Cypern, Estland, Finland, Kroatien, Letland, Litauen, Malta, Polen, Rumænien, Slovakiet, Slovenien, Sverige, Tjekkiet, Ungarn og Østrig blevet medlemmer. I dag er EU meget vigtig i forhold til den lovgivning, vi har i Danmark og i hele Europa. Det hjælper med at holde styr på diverse virksomheder, landbrug, udviklingsprogrammer og projekter, der gavner og hjælper de fattige regioner. Til fremlæggelsen i dag vil vi komme ind på, hvilke fordele og ulemper, der er forbundet med den demokratiske opbygning af EU med udgangspunkt i flygtningekrisen. Hvad kan vi gøre for at løse udfordringerne? Vi vil komme ind på vores 3 hovedemner i løbet af prøven. Den demokratiske fordel i EU, flygtningepolitik i EU og løsninger på problemer. Tak fordi I så med.